Hej, mitt navn er Astrid Carstensen Navarro Alonso. Jeg er sanger i DR Vokalensemblet, og jeg synger sopran. I dag tænkte jeg skulle snakke lidt om, hvordan jeg varmer op hjemme hos mig selv, hvad som fungerer for mig, og hvad jeg synes er dejligt, og så må I se, om det er noget, I kan bruge til noget som helst. Det, jeg gør derhjemme, når jeg varmer op, det er, at jeg faktisk starter med at hoppe rundt, tonse rundt, danse, englehop, whatever, for at blive varm i kroppen. Jeg har tit noget ret kraftig musik på, og det ser helt åndssvært ud til glæde for min familie. Det tænkte jeg ikke, jeg skulle gøre her i dag, for det bliver lidt for meget. Men så, når jeg har fået pulsen op, når jeg har tonset rundt, så kommer jeg lige ned igen, og så laver jeg nogle strak og nogle opvarmningsøvelser for kroppen og også for stemmen. Stemmen er jo en hel masse muskler, som skal arbejde sammen, og de har brug for at få en lidt varm, blød start på dagen for at fungere optimalt. Nogle af mine dejlige kolleger, de er sådan nogle supersanger, så de springer ud af sengen, tager en kop kaffe, og så kan de synge. Det kan jeg ikke desværre, så jeg er sådan en, som har brug for lidt mere. Lige hvis du skal ud og løbe, eller spille fodbold, styrketræning, whatever, så er det faktisk meget godt at komme lidt blødt i gang. Og det er det, jeg skal vise jer nu, hvad jeg laver. Jeg starter med noget strak, og som sagt var det ikke noget, jeg har fundet på. Det er noget, jeg har lært af masse sanglæger, andre sanger og massører. Og jeg synes, det fungerer. Nu må vi se. Jeg kommer fremover. Jeg kan mærke, at det strækker lidt på bagsiden af mig selv. Jeg er ikke jordens smidigste menneske, så det skal ikke så meget til for mig. Måske gør det slet ikke ondt for jer, eller det skal heller ikke gøre ondt, men det skal strække en lille smule. I skal mærke der, hvor det siger stop for jer, og så skal I blive der lidt og mærke strækket, og så gå videre. Jeg vil heller ikke vise særlig lange stræk i dag, for det vil blive en meget, meget langsom video, hvis jeg stod her i 2-3 minutter i hvert stræk. Så jeg gør det hurtigt, men derhjemme kan I mærke efter, hvornår det begynder at give sig, og så går jeg videre til det næste. Så går jeg bagover. Og kommer ned igen. Hvis jeg synes, jeg har været for meget den vej, så kan jeg igen tage et stræk foran, bare så jeg kan mærke, at jeg kommer tilbage til et rigtigt nulpunkt. Det vigtigste er, når vi laver alle de her øvelser, det er, at vi husker på, at vi har den der gode sangerkropsfornemmelse hele tiden. Så bare fordi jeg begynder at strække bagover, så begynder jeg ikke at spænde op et andet sted og blive krampagtig. Hold den der frie, åbne krop hele vejen. Fødderne. Luft i knæerne, slip maven, bred brystkasse, bred hals, åben hals, lang nakke og en lang, dejlig, bred ryg. Måske også tænk, hvis du har en lille hale, eller man kan også tænke, at man samler lidt her foran, som at man er parat til at gå i gang med dagen. Så går vi videre til ansigt og strube og hals. Hvad kan vi så gøre der? Jo, vi kan varme vores ansigt op. Det skal vi bruge, når vi skal udtrykke noget, eller når vi skal artikulere og bruge vores tekstning rigtig tydeligt. Så der kan man starte med at give lidt kærlighed til sin pande. Den kan godt være lidt spændt. Det kan man se på mig, for eksempel. Alle mulige ting, man skal holde styr på, det kan man godt komme til at spænde lidt op. Så kan man tage sin kæbe. Og give den lidt kærlighed. Kindbenene er også rigtig dejligt. Og så bare kinderne. Virkelig mærker du bare. Få givet lidt varme og lidt kærlighed. Bagefter så laver vi nogle små stræk, hvor jeg strækker nakken. Eventuelt lægger en hånd på. Eventuelt masserer lidt. Og tilbage igen. Og I kan lave de her stræk meget længere, end jeg gør. Måske en halv minut, en hel minut. Så gør jeg det, at I lægger hovedet bagover og nuller lidt med hånden under kæben. Og langsomt tilbage igen. Når jeg har gjort det der, så går jeg videre med, at jeg strækker tungen. Det ser ikke særlig dejligt ud, men det er virkelig godt, når du skal synge. Tungen er jo en kæmpestor muskel inde i munden, som du kan bruge til at artikulere tydeligt med også, men den kan også drille lidt. For eksempel, hvis du spænder rigtig meget din bagtunge, så kan du blive sådan lidt knyttelagtig. Det er ikke særlig pænt at synge på den måde, og det er også dumt for stemmebånd og hele stemmeapparatet.
så vi kan lege lidt med vores tunge for at få den til at slappe af. På den der måde, man kan også gøre det udenom, det ser endnu mere ulækkert ud, men det gør vi nu. Som sagt, bare derhjemme kan du gøre det meget mere og meget længere. Nu har vi været hoved, kæbe, hals igennem. Nu prøver vi lige at rulle lidt skulder igen. Og så efter det skal vi trække vejret ind og arbejde lidt ved vejrtrækningen. Jeg plejer at gøre det, at jeg har en lille smule modstand på, når jeg trækker vejret ind. Bare for at mærke det tydeligere ned i kroppen. Sådan her. Og mærk, hvor store I bliver. Her og her. Hele vejen rundt om. I kan også falde fremover, hvis I vil. Derfor mærk det bedre på ryggen. Så kan jeg mærke det rigtig godt her. Og det kan være en rigtig god idé, hvis man føler, at man har svært ved at komme ned i sin krop. Og så slip, når I er færdige. Når I har lavet det der nogle gange, så kan I prøve lidt på at puste ud i forskellige rytmer, eller bare en lige lang tone. Du kan også prøve at se, hvor lang tid du kan bruge på at puste ud, for at få trænet din stamina lidt. Det her kan I gøre hjemme i mange minutter, så virkelig få gang i kroppen. Så tager vi og laver noget lyd. Jeg synes, det er rigtig rart at starte med noget M-N-G. Sådan noget der, noget blødt noget, for at få gang i stemmen og få blødt lidt op. Så jeg siger, Og så kan jeg sætte et lille smil bagved. Hvad sker det så? Et lille fnis måske. Når man får et fnis eller et grin på, så sker der noget nede i støtten. Det er sådan en quick fix. Det er ikke fordi, at man kan forklare hele støttefunktioner med at fnise eller grine eller sådan noget, eller klynke. Men man kan godt få fornemmelse af, at det sker noget hernede. Og det er en rigtig godt sådan noget, hvis man sidder i korprøve og lige føler sig bare så træt, og man orker ikke mere. Så husk, hvordan føles den, jeg griner? Nå ja, det er sådan der. Ned i kroppen. Så prøver vi at sige et M, men vi gumler lidt, ligesom vi tænker på noget, som smager rigtig godt. Vi kan starte med at trække vejret ind som et lille snork. Ikke noget på den der mørkpændspænd sammen. Men virkelig have fornemmelsen, at man udvider her og får fornemmelsen af. I kan også tænke på noget lidt søvligt, når I snorker ind og synger. Anledningen til, at jeg gumler samtidig, det er at få en bevidsthed om at slippe min kæbe, så jeg ikke holder fast i strobekæbe, men virkelig minder mig selv om, at en fri, dejlig luft, det bevirlig lyd. Masse klang og masse fornemmelse, mens jeg synger. Så kan man begynde at lave et lille skala ned måske igen. Jeg starter bare der, hvor det føles rart. Så ser jeg igen med et lille snork. Og virkelig prøv at mærke, at klangen sidder lige herinde bagved. Masser af plads i hals. Og bryst og krop. Hvis jeg synes, det er svært at få gang i min stemme, så sætter jeg et lille, et lille pust på med luft. Og så kan jeg prøve at tænke det som en lille sovlig, sovlig sang. Som at jeg næsten græder bagved. Alle de her ting, det er med at give beskeder ind til min stemmemuskulatur. Hvordan jeg hjælper den til at finde det rigtige sted at være. Ved klynk, ved græd, ved alle de her urfølelser, så får jeg gang og hjælper min stemme til at fungere optimalt. Det er også det samme med kroppen. Jeg får lige gang i kroppen på en helt anden måde, hvis jeg ikke bare står og synger. Så det er rimelig dødt her. Det sker ikke en dyt hernede. Men hvis jeg kobler det til et eller andet, får den der gode indstilling i kroppen, og så har jeg noget helt vildt spændende, jeg skal fortælle.
Nu er du nede i bunden, så kan du tage dig lidt der for at gå op. Så kan du sige for eksempel. Så kan du tage på den. Og husk stadig at gøre den der parathed i kroppen. Og så nu tager vi det på et vvv. Og tunge langt frem i munden. Ikke noget med bag halsen, men virkelig langt frem med tungen og den gode indstilling. Så kan du åbne til en vokal, og der kan du for eksempel tage U eller I eller A, det bestemmer du selv. Med virkelig fornemmelse af den brede krop, hale ned i gulvet, samle lidt, slip maven, og så juhu, baby. Og hvis jeg begynder at synes det lidt højt, så kan jeg virkelig mærke, at der, når jeg er på vej op, så udvider jeg endnu mere og tænker tonen juhu langt frem. Og husk en frisk kæbe. Og en rigtig god idé at starte på iu, ia, for med i'et, så får du den helt rigtige placering i stemmen. Eller i hvert fald en mere rigtig placering. Den samler lidt bedre. Jeg kan også for eksempel lege med legato. Hvordan får man et legato? Det vil sige, det der med, at tonerne hænger sammen. Hvordan gør man det på en god måde? Man kan selvfølgelig tænke det og få den der flotte linje. Man kan også hjælpe sig selv med at have en tanke om, at man vil et sted hen, for eksempel. Hvis jeg synger en skala ned på O. Kan jeg gøre den bedre? Selvfølgelig, det kan man altid. Man kan stå bedre, man kan have en bedre indstilling. Og hvis jeg nu, som jeg sagde, for at tænke på det der fnis, baby. Så blev den bedre placeret. Den hakkede lidt til sidst, så prøver jeg endnu mere at pleje den lidt. Og måske tænke et lille klynk, baby. Og lige pludselig var faktisk legato der. Det er ikke uge med legato, det er for det første, så lyder det bedre. For det andet, så er det faktisk bedre for stemmen. Det er ligesom, hvis du har en gearkasse, som du bare molestrerer og kører vildt hårdt på. Det er ikke særlig godt. Sådan er det også for stemmen. Det skal virkelig være som en smooth, som en, et smooth automatgear, hvor man bare glider lige igennem. Så have den der tanke bag ved din sang hele tiden. Selvfølgelig kan man også nogle gange sidde og være mega træt og synge. Hvor det... Men det er bare, det er ikke godt for stemmen, og det lyder ikke godt. Så hele tiden prøv at have en fornemmelse af, at du skal et eller andet sted, at du vil et eller andet i din forberedelse, og det, du vil udtrykke. Det er en rigtig god idé. Når du så har lavet alle øvelser og været op og ned igen, så er det en rigtig god idé at samle stemmen igen. Som hvis du har siddet i korprøven hele dag og sunget mega højt, så prøv at pakke det lidt sammen igen, så du kommer ned i din talestemme. Det kan du for eksempel gøre med pop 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 pop. Mærke hvad gør B'et ned i kroppen. Bip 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 pop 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 pop. Bip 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 ba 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 bob. Busse bakar bröd. Benny bär bröd. Prøv med dine taleøvelser. Så kommer du ned i din talestemme igen, og så kommer du lidt bedre ned i kroppen.